om Squirtle. Altså, bitch, hun hedder altså Myrtle. Nakker, mig knipper dig. Du er god. Du er en god knipper. Ja, jeg ved, det konkurrencen i knipninger om den, men Myrtle kom jo på andenpladsen. Ja, det gjorde jeg 3 gange for at vinde om den, og jeg vandt jo det gyldne pikhoved. Jamen, jeg ville have vundet det, hvis ikke jeg var syg en aften. Ja, lille jordpiger med gode patter. Jeg har opfundet et helt nyt eksperiment. Man kalder den for hypodynamisk dildo-eksperiment. Også bedre kendt for 9-2-2. Det ligner en normal dildo, men den er skabt til at få piger til at få orgasmer. Hvad tid det skal være. Ikke ondt. Hehe, hehe.